Værsgo. Hej. Hej. Hvor er vi henne nu? Op på toppen. Hvem har vi med? Peter Begge. Ja. Og hvem mere? Og Erik. Og Luca. Hvem sidder derovre bagved? Valdemar. Og hvem har vi siddende herovre? Og ved siden af mig? Ja. Og hvem er jeg? Hej hej. Og hvem er den sidste? Anne-Britt. Ja. Og hvem er Og vi er oppe på toppen, ikke? Og man kan se langt ud. Hvad får vi at spise? kage? Og hvad mere? Kakao. Det er godt.